Jeppe Kurt, det må være lidt med blandede følelser, du står her. Dit første mål for FC Midtjylland, men en flad 1-1'er mod Randers. Jamen, det kommer jo lidt i baggrunden. Det var dejligt at få scoret, det er jeg glad for, men det er rigtigt. Det er ikke det, man kan have fokus på lige nu. Det er jo ikke den stemning, der var i omklædningsrummet. Det havde været fedt at løbe fra med 1-0. Derfor havde vi ikke været tilfredse med spillet, men så har vi fået 3 point. Det her uafgjorte stimer, vi er i gang med lige i øjeblikket. Det kunne være sjovere at tage en, vinde en, tage en, for det giver flere point, og der kommer man ikke langt med uafgjort resultat lige i øjeblikket. Det her utilfredsstillende spil i dag, som jeg kan fornemme, du lidt synes, det er. Hvad skulle I have gjort bedre? Jamen, jeg er meget tilfreds med første halvleg, og så kommer der en periode i anden halvleg, hvor vi kommer til at stå lidt lavt. Ikke fordi de skaber vildt mange chancer, og fordi vi er voldsomt under pres, forstår du det måde, jeg føler, vi har styr på det, men vi formår ikke at sætte vores spil op. Vi formår ikke at støtte Duncan op, når vi får lagt den op, og vi formår ikke lige at komme ud på kanterne og tage det ud for at vinde de dueller. Og det er jo sådan noget, at nogle gange fodboldkamp har, men at vi så lukker den af og spiller til 0, skulle jeg sige, og så vinder fodboldkampen, jamen det har Midtjylland, og det har vi gjort før, og det skulle vi også have gjort i dag. Det lykkedes bare ikke. Hvordan skal I sådan agere som hold, når den her lidt modgang kommer på banen spillemæssigt? Ja, hvis det er modgang, så er det meget godt, at det er stadig at være ubesejret. Så det har vi jo, og det tager vi med, og det er positivt. Men vi er jo nødt til at arbejde på de regler, opbygningsspil, de regler, vi har, de ting, som vi ved, vi skal gøre, og så blive ved med at tabe dem. Fordi der er perioder i spillet, hvor som er afgørende situationer, hvor at vi ved, at modstanderen vil få perioder, hvor de har bolden. Det er der, vi skal holde hovedet koldt, og det er der, vi skal arbejde i. Lige til allersidst, inden du skinner her varmen, Jeppe, så prøv lige at tale os igennem målet. Det må være et lille sagt til Morten Duncan. Ja, jeg ved ikke. Romario derude dribler et par 4-5 stykker, og så skyder han på målet og rammer ikke, og så når jeg frygten ind.